Jeg har en anti-air ude også. Jeg satser på, at de ikke køber noget air her. Men formentlig ikke køber de ikke noget, men det var fordi, at jeg havde lige lidt penge, så kunne jeg lige så godt... Jeg havde en enkelt, så kunne jeg lige så godt sende den ind. Nu købte jeg en bazooka gut i stedet for. Jeg har en enkelt sådan meget light... Eller er det en trit-tratch, eller hvad det hedder? Ja. Så meget light tank. Command vehicle. Den skal I bare supporte mit... Jeg har en Panzer 3. Panzer 3? Nå jamen, det er SAS. Hvor er den hen? Den kører... Nå, der ja. Ser den. Free France. Ikke noget. Ej, hvor er det. Altså, de kommer med mange køretøjer nu, ser jeg det ud til. Jeg har set det, men jeg kan nødt ikke at stille min kapvogn op. Kør. Nå, men det er mere over hos mig. Jo, så jeg holder slet ikke øje. Åh, du der. Der kommer en tank over os. Men jeg har nu, jeg har allerede en AT ude. Den der må godt skyde, hvis den kan. Jeg har nakket en af deres store kampvogne, ja, så det var ret fint. Skal jeg have støttet dem med noget midt? Ej, hvor er der meget herovre ved mig. Jeg skal have noget mere indfind. Ikke så meget som der over ved mig, tror jeg. Brand group. Ej, du er pænt presset der. Jeg kan godt se det. Og jeg har ikke set, der også var inde i byen. Træk din aggressive, træk din den der lidt armerede køretøj tilbage i dækning. Hold det, så du holder en, hvad hedder det, holder bag nogle træer, og de så kører frem, eventuelt indtil vi har lidt bedre styr på det. Scouts der, vi skal måske have en... Aksje, jeg trækker min kampvogn. Det er bare, jeg trækker den. Jeg har det. Mig. Jeg har noget infanteri op på vej op for at støtte din pak. Ja. Ja. Jeg kan ikke bare køre en anti-tank. Stumt. Ja, prøv at vente, de kommer virkelig meget her. Har vi noget support der? Explosive? Nej, det har vi ikke. Jeg kan komme med nogle... Hvad har artilleri? Ja, nej, jo, nej, vent, jo, det ved jeg sgu ikke. Jeg kan passe på, at de har stort artilleri. Eller tungt artilleri. Ja. Hvor? Og oh, nej. Ja. Så. Altså lige nu, der er det, vi skal holde styr på, det er det her over Jos. Jamen, jeg er lidt presset lige der, Axel. Jamen, det... Åh, jeg ser det. Ej, nej, det er en anti-tank. Men jeg lige nu, for jeg får nogle gambrun på vej op. Den kan ikke skyde, den kan skyde, kør! Jeg prøver at få min sniper op, men han kan ikke ramme endnu. Men mine tetracts, de kommer frem. Der er ikke nogen, der er bomber, vel? Desværre. Nej, ikke nu. Lige om lidt, formentlig. Jeg har først nogle bombefly i næste fase. Desværre. Men jeg har nogle kampvogne, der kommer nu her. Ja, det er ikke kampvogn, det er mere, det der er en anti-tank gun på. Nå, ja. Hvad for en gun har de her? Godt. Skynd op, jeg skal have min command vehicle op og hjælpe de her to kampvogne. What? Har de allerede mistet deres ammunition i den her scout group? Det var noget hurtigt. Det kan også være, at jeg skulle trække dem tilbage. Fuck med de der, de har anti-tank. Fuck! Ej. Yes. Hvis der er nogen af jer, der har noget, I kan sende over og hjælpe mig, så vil det være rart. Jeg kan sende tank over. Hvad har du brug for? Infanteri. Jeg har ingen infanteri. Jeg kalder en artillerikanon ind, så kan jeg støtte dig med artillerikanon. Så kan jeg nemlig også støtte min. Axel, jeg ved ikke om du vil have den der op her. Hvad? Undskyld. Skal jeg sende min trop? Nej, jeg tror jeg holder den lidt i reserve. Kør væk. Men du har meget, mange squad leaders der i front. Hvad siger du? Nå, artilleri kunne være godt. Ja, det er på vej.
tak. Jeg kan bare unload det heroppe eventuelt. Jeg ved ikke lige, hvor lang rækkevidde det har. Måske kan jeg kaste en til en. Jeg kan faktisk få en mere, så det kalder jeg bare ind. Kom så. Ud med jer. Unload. Artillery at your orders. We need ammo here. Ready to transport. Bring us there, taxi. Jeg skal også bare lige have styr på det her over. Den vil jeg gerne have væk, den der. Lidt sådan du kunne købe noget. Hvad for noget vil du gerne have væk? Nej, det er, der er infanterister over tæt på min anti-tank, og jeg har ikke selv noget infanteri derovre. Pas på, dem du sender frem, det er altså sådan nogle command groups, eller ledergrupper. Det er det eneste infanteri, jeg har. Har du ikke noget andet? Der skulle du nok have købt noget andet. Noget med noget bedre kampevne. Det der er jo sådan nogle, der skal på. Så kunne jeg ikke få anti-tank i dem. Nej, men så skal du have kampvognene som anti-tank, og anti-tank-kanonerne som anti-tank. Fordi dem der, det er sådan nogle, du skal bruge til at få debuffet dine andre units med. Det vil de altid. Nå, det behøves, man behøves ikke altid have anti-tank. Det er selvfølgelig godt at have i det units, men hvis du... Du skal også bare have noget, der kan slå infanteri eller nogle gange. Jeg begynder at bombe dem derovre nu, Jos. Det er desværre ikke verdens største kaliber, det jeg har her. Men det er bedre end ingenting. Jeg kan ikke se, hvor de er dernede. De er fine, dem der. Det er i hvert fald det, vi har. Jeg vil se, hvis du brugte din kampvogn lidt op der. Det er rigtigt. Fuck, min kampvogn blev bare nakket her. Det er ikke godt. Ja, den skyder over den mur, tror du. Fuck! Ja, den. Jeg mistede to af mine små lort. Lorte kampvogn. Du må sige til, Jos, hvis jeg skal skifte, hvor jeg skyder med de der howitzers. Hvorfor jeg pinder bare dem der lige nu, og så må du sige til, når jeg skal stoppe dem. Jeg kan se, at vi mistede vores anti-tank-kanon der. Og befronten i midten mellem os to. Ja, har det. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Jeg kan købe en anti-tank-kanon ind. Løb. Ja, jeg trækker også mine tropper tilbage lige nu. Problemet, de har en anti-tank-kanon deroppe, det er noget værd lort. Jeg har ikke noget, jeg kan gøre mod den lige pt. Den der? Ja. Så de trækker deres units tilbage. Jeg begynder lige at bombe derovre. Jamen, så rykker jeg frem lige om lidt. Er min tank under... Hvad bliver den skudt af? Kan vi fjerne den packgun der? Hvor? Jeg kan ikke se det for alle jeres... Den er der. Der, hvor du dig lader blive skudt efter. Ja, jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Lige nu, der har jeg lidt... Okay, nu presser de heldigvis mod frem mod mig, så nu kan jeg måske gøre noget her. Please, nej. Pjat. Forhåbentlig kan du skyde det om lidt. Forhåbentlig, så kan jeg lige om lidt få nogle bombefly, så kan vi begynde at få lidt styr på det her. Der kommer fly. Væk. Axel, kan dit artilleri nå derovre? Jeg skal lige have styr på det her kalderi, eller fly først. Så skudt det her fly ned, og så kommer jeg. Vi er alle sammen bare hoppe ind på det der fly nu, eller hvad? Ja. Det er vigtigt at slå deres fly ihjel tidligt, sådan der, mand. Brug det. Nej, du skal ikke trække... Men jeg skulle pumpe dem der. Ja, jeg prøver at se, hvad jeg kan gøre. Det er mere fordi, det presser min kanon. Ja, jeg er blevet tømt, min artilleri har ikke så lang række, fordi jeg kører længere frem. Så lige nu kan jeg ikke helt. Vi er snart i fast B. Ja, det er dejligt. Jeg skal spare nogle penge op, så jeg kan købe nogle af mine bombefly. Jeg har 400. Bare allerede. Jeg har kun 200.
Det kan være, du kan smide. Jeg har kun 90. Det kan være, at... Hvad skal jeg bombe? Et eller andet, der er vigtigt. Det er bare gem det til, du selv mangler. Hvad med deres artilleri? Nej, jo. Det og deres antitankkanoner og sådan noget. Men hvis du ikke selv kan finde et target, der er over hos dig, der er godt, så bare lige nu, der har vi meget styr på det fint over hos os, så gem det, sådan, så du har det. Har det, når det er nødvendigt. Enemy spotted. Yes, sir. Yes, sir. Jeg har kørt mine artillerikanoner lidt frem. Jeg fjernede en af deres artillerier. Så de vil kunne støtte dig lidt mere. Og jeg ser nogen i et hus der, eller hvad? Jeg bomber det område. Og lige nu sparer jeg altså sammen til en... Okay, jeg har et forholdsvis stort bombefly nu. Går du efter artilleriet? Artillerivognene der, ja. Ui. Jeg fik to af dem. Ui. Jeg har nogle pæne gode nogle her. Og det der infanteri jeg bliver ret godt bumpet lige nu, som du kan se, Jos. Jeg har også begyndt at presse igen. Ja, jeg bumper længere inden nu. Går lige lidt tid til de begynder at skyde, så begynder de at ramme. Jeg markerer der, hvor de rammer her. Og her, for at prøve at pinde dem ned. Lige nu kommer jeg til at ikke at købe så meget til jorden. Dog har jeg noget virkelig lidt... Oh god. Jeg bliver faktisk presset pænt meget over på min side her. Fall back. Åh, jeg har lavet en Panzer 4 op. Jeg skal bare have sådan en mosquito mere der, så jeg bare kan flyve dem ind hele tiden. Det var big thing. Øj, de tager mange op lige pludselig. Kommer Panzer 4 herover også. Er det en command vehicle? Oj. Okay, bare... Der er meget infanteri. Baks! Åh, du har meget derovre, ja. Det kan jeg da godt se. Øj. Lidt, så kan jeg få noget mere. De har lyst til at sende op, så tillader jeg det. Men det er jo det problem du har nu, det er at du kun har de der command troops. Nå, Og du har fået noget mere. Ah, okay, ja. Har det. Så træk dine command troops lidt tilbage, fordi de kan støtte de andre. Godt. Jeg skal nok holde min kæft så. Nej, den ene kan jeg ikke. Nogen der har noget mod den Panzer 4, et eller andet. Nej. Min egen anti-tank er død, eller ikke død, men fik test. Nej, jeg har ikke noget anti-tank. Det var da dumt. Hvor blev den af? Den er derovre. Jeg gav dem en ordentlig omgang bomber, det er aggressive. Ui. Jeg fik en pak i hvert fald. Maxim, kan du lave en danger close på den der? Med mit artilleri, eller hvad? Ja, for jeg har ikke noget, der kan få den til at trække sig. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre, men det bliver rigtig danger close. Det bliver nok sådan, så jeg rammer dig, men ellers så anti-tank der, jeg har selv lidt, jeg hvorfor har de de bombe? Jeg bliver bombet her. Vi mangler virkelig anti-tank i de her, det vi har åbenbart. Jeg skal lige hurtigt tænde noget lys. Det var. Ej, hvor har de artilleri over. By the way, det er stadig ikke sådan 50-50 lige nu, så... Så vi får ikke point, og de får ikke point. Vi skal have presset et eller andet sted. Jeg har en plan lige nu. Oh fuck, det er ikke godt. Jeg har en plan. Helt over i din højre, eller helt over i venstre side, der ser det ikke ud til, at de har særlig meget. Hvis vi bare kan presse en lille smule. De har masser derovre. Jeg har set en hel masse. Okay. Der holder en kampvogn dernede blandt andet. Okay. Det er nogle motoriserede køretøjer, ved jeg. Hvad er det? Du kan lave danger close alligevel, Axel. Okay, fint nok. Så stopper jeg. Så bomber jeg længere hen, længere inden der, hvor de er sådan. Ja, så der er bare noget pres. Der meget. Hvor min bombefly, når jeg har brug for dem. De er stadig ikke i gang med at... Den skal tilbage, den her. Lige nu, der prøver jeg bare... Yes, sir. Bring us there, taxi.
Okay, han Mosquito er klar nu. Jeg bomber... Nej, hvorfor bliver du ikke trukket tilbage? Bomber... Eller vent, prøv at vente. Bliver her. Og jeg ser det, jeg ser det. Okay, det bliver nødt til at faktisk at reagere på. Der, så tror jeg, at jeg skal bombe. Nu kommer det til at gå ondt på dem der, det er helt sikkert. Men vi har brug for noget mere der, faktisk. Nej, du skal ikke køre væk. Skyd! Fanden kan jeg sende op? Skyd! Jeg får tæsk af en Panzer 4. Red Devils at your orders. Beware the punks. Waiting for action. Vi har, mega problem i her nu. Jeg har den her, jeg kan sende over. Det er vigtigt. Så jeg kan lave en Typhoon ind. Okay, du der. Okay, så. Kaste Typhoon. Throw them bombs at them. Good, good. Someone called for a cab. That one bought it. Okay. Ready, sir. Yes, let's go. Ready to brew some tanks, sir? Waiting for action. Muzzle fire. Nail it. Okay. Jeg har en Mosquito nu, jeg kan kaste ind mod noget. Det bliver det. Fuck, de pinder mig lige nu herover. Har ikke noget AT der, eller hvad? Det har jeg åbenbart ikke. Det er inde i midten ved mig. Har du et eller andet? Det er over lidt, Axel. Hvad siger du? Jeg har hjulpet dig der, hvor du var pinde. Ja, jeg så det. Ja, jeg overvejer, men jeg bliver næsten nødt til at rykke mig tilbage. Men lige nu, der er de også pinde. Jeg skal bare have flere bombefly lige nu. Men de er alle sammen i gang med at reloade. Nej. Men lige nu, så får jeg point, så kan jeg købe en Typhoon, så kan jeg bombe igen. Og så skal jeg have noget recon op. Lad os se, hvor har vi dem, der er snipers? Det er sniper team. Dem. Nej, det skal jeg ikke købe. Jeg skal købe en R lige nu. Jeg har brug for det luft. Typhoon. Lige der. Og så. Sådan der. Nå, det gør ondt. Det gør ondt. På dem. Ikke på mig. Uff. Der er en stuk herovre. Jeg har brug for noget anti-tank herovre. Red Devils at your orders. Yes. Okay, vi mister point lige nu. Fint nok. Jamen, jeg er ved at tage byen tilbage herovre. Jeg mistede den ikke på vej. Har det. Ej, jeg fik ikke engang smadret. Jeg kan bombe bagenden af byen. Nej, det kan jeg ikke. Jeg bliver faktisk nødt til at... Jeg bare hele byen herovre, Axel, hvis der. Jeg bliver også nødt til at... Jeg skal have noget, jeg tæller, eller noget udstyr ind. Ja. Jeg får først ammunition i næste fase, desværre. Var der ammunition nogen sted? Ja, til min... til min, hvad hedder det, artilleri. Jeg kører... Axel, er anti-tank ind i midten noget, du kan skaffe? Midten? Ja. Ikke i stor stil, nej. Jeg kan prøve. Jeg kan godt se, at vi er ved at blive runnet totalt over inden lige nu. Der er et fucking... Nå, okay, han fik ikke mit fly. Der er et fjendtligt fly i luften, men de har meget AA derovre. Det kan godt være, at vi skal have noget AA op.
Typhoon. Fuck. Okay, jeg hjælper. Ej. Kom så. Bum det. Jeg går efter A lige nu med min fly, fordi det er det farligste. Skal. Ja, vi har brug for noget anti-tank for vildt. Du har ret. Okay, jeg køber noget jeg mere anti. Jeg har en lille tank, men jeg kører ikke. Jeg tør ikke køre den op til den der stuk. Og min anti-tank bliver bumpet. Er der nogen af jer, der har været noget infanteri-anti-tank? Ja, sådan der er god mod infanteri, altså support. Nej, anti-tank til fods. Ja, lidt, men ikke meget. Og jeg har det, jeg kan se. Lige meget. Jeg har lige fået en hel del. Vi er kommet i C, så nu har jeg fået en hel del. Jeg har en mosquito. Hvor fanden skal vi fyre den ind? Vi skal næsten fyre ind her for at stoppe det her. Og så skal vi lige se her. Er nu en mosquito? Sender vi ind på den der. Nej, ved du hvad, den sender sgu ind for at hjælpe dig med at bryde det der. Nej. Jeg skal det op. Lige nu taber vi, dreng. Ja, vi taber ikke så stort. Ej, fuck. Ikke nu i hvert fald. Nej. Det eneste, jeg hører, det var, at Chris, der siger, fuck. Nej. Ja. Ikke. Det var fuck. Ej, der er... Ja, min anti-tank blev skudt der, jeg har den her. Det må jeg give dig. Okay, vi kan presse ud højre siden. Jeg ser bare... Der venstre side hedder det, sorry. Du må godt presse i højre. Yes. Jeg hører dine øjne fra mig. Det er godt. Alle mine fly er gerne med at reloade. De står push der nu. Jeg kan godt se det, jeg sidder og smider bomber på dem, hvis jeg kan med mit... Åh, fuck, det er noget lort, det der. Og min AT er død, kan jeg se. Fuck. Og alle mine fly er heller ikke klar lige nu. Og nu dør min sniper. Åh, oh, fuck. Den der. Derop. Piss. Altså, vi har i hvert fald luften. Jeg kunne ikke køre dig. Jeg taber bare hele byen nu. Åh, der var meget indfærd op også. Oj, venstre side. Landshjulsen. Jeg kommer med noget. Jeg har ikke flere sådan stationary anti-tank guns nu. Ja, det er kun dem tilbage. Jeg fik en anti-tank og artilleri. Det var ikke sådan, du kunne dreje. Godt se, vi er sgu lidt presset der i midten, Jors. Vi er sådan presset hele venstre side. Ja. Mine fly er alle sammen i gang med at reloade. Gun ready. Open fire. Jeg tror faktisk, jeg begynder at trække dem her tilbage. Den der tilbage, okay. Lad os lige se. Was yes. Is. Nu skal du bare skyde anti-tank. Nej, den der. Okay, du bliver bare stående. Bliv stående. Den der er super. I need more to pop them with. Okay.
Nej, ved du hvad, den her skal faktisk bruges mod infanteri. Kom så. Har vi noget mod den der kampvogn der? Ja, hvad den? Hvad for en kampvogn? Jeg har lige pillet den. Nå, den der, ja, jeg ser den. Jeg kan prøve med en Typhoon, men det er ikke det bedste, jeg har. Okay, Aggressive, har du det? De har Death Breath i den der langsomme... Åh, det har jeg ikke set. Det er også den forkerte, den skyder på. Eller den er... Og den døde, den der... Så er det altid noget... Åh, dem her, de skal sgu da ud af dem der. Jeg kan ikke komme tæt på over med fly. Jeg bomber bare alt lige nu, så godt jeg kan. Helt venstre er lidt presset nu. Jeg sagde der var meget der nu, du provokerede dem, Maxi. Jeg provokerede dem, ja. Jeg skulle aldrig have gjort noget derovre. Nej. Mit forsvar var fint. Nu får de min might af flyvemaskiner. Det hele reloader bare, så nu er der ikke så meget might. Men de flygter sig alle sammen, kan man sige. Det er godt, du pinder det der. Det er fint. Det er nok bedre at tage det bagved, men det ved jeg ikke. Skal have de her Typhoon anti-tank. Oh, mosquito, yes. Bomblortet. Men hvor fanden skal jeg bombe hende? Ja. Nu prøver jeg lige at få styr på venstre side der. Ui, jeg fik en pant. Jeg fik en pant med. En stup. Der bliver bumpet til en stor guldmedalje herovre. Uff, der røg lige dobbelt af deres tropper der. Nice. Uff, det er en tiger. Vi har to tigers på venstre side. Hvad skal helt venstre. Jeg sender noget op. Jeg ser, om jeg kan få ramt på dem. Nu skal vi se herovre. Hvis du kan pinde dem om lidt, Axel, så vil det være godt. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Do you have a target, sir? Loaded, ready to fire. Jeg drillede den i hvert fald. Skal jeg pinde den? Jeg har i hvert fald drillet den. Jeg kan ikke pinde den med min, kan jeg se. Så ja, min titan gør den ikke stor nok. De har for mange kampvogne i midten. Jeg fik Tigeren! Sådan, hvad fik du den med? Et fly! Sådan, altså, mand! Du har bare skudt den i siden eller sådan noget, har du? Nej, det er et fly! Jeg har intet andet end flyet op her. Ja, men i siden. Du har ramt den i siden, tror jeg. Han har kørt siden til sig. Men det er da lige meget, jeg fik en Tiger. Den anden døde, den anden døde. Jeg ved ikke, jeg tror du ramte den med din M5 gun fra den anden side der. Godt, bare. Så der er en beef panzer i midten, den prøver jeg at se om jeg kan tage ud. En? Jeg har ikke taget særlig godt, Axel. Nå, undskyld. I får tæv i midten. Sådan, nu prøver vi her. Nej, det var en bounce, Jeg kører efter den, du skal ikke køre efter den. Har vi ikke et eller andet til det der? Okay. Alle mine fly, de er i gang med at reloade nu. Eller repair. Bortset fra min Tempest. Hvad fanden er en Tempest? Nå, det er en Tempest. Okay, der kommer stort infanteripryds i venstre side. Hvis der er nogen, der har et bombefly, så er det der, vi skal have det brugt. Okay.
Kommer. Kommer. De er... Victor, jeg sigter efter... Jeg har sat en i. Jeg har sat en i midten, tror jeg. Okay, hvis du siger midten... Øj! Ja, din rammer først nu. Det er godt, det der, i hvert fald. Det er nice. Jeg skal køre frem nu. Den skal du... Den her, den skal jeg også køre frem. Køre frem. Den skal op nu. Vi fyrer nu, dreng. Vi har 51% af mappe. Sådan, mand. Det er fordi, jeg er på vej opad. Jeg trækker mig over igen, dreng. Jeg bliver skudt for meget i siden fra begge sider af. Ja, pas på, ja. Du er svært, det er derfor, jeg taber byen hele tiden. De driller i hvert fald meget. Jeg bomber den ende af byen, du ikke har med byen af to kanoner der. Jeg synes mere, du skal bombe ud i midten. Jeg ved godt, de spredt tødt i midten, men... Hvad dræbte jeg? Er min tank dukket op? Det er den. Jeg kan godt se, at midten er et problem lige nu. Jeg har været, jeg har kørt op med anti-tank i midten, Axel. Ja, jeg begynder at få alt muligt infanteri ud. Det, alt mit har anti-tank. Så Hvis der er nogen af jer, der har en stor kampvogn, så pas på den der. Oh. Hvor er der en stor kampvogn? Ej. Oh. Okay. Anti-tank gun. Stor. Ja, du er nødt til at snakke dansk, de forstår dig ikke. Ja, du fik den, du fik den. Den er væk, ja, den er væk. Vi har også en stor pack over i venstre side. Pas på din kampvogn. Victor. Victor. Jeg bakker. Tydeligvis ikke ud. Ej, jeg mister sådan... De to stuk der, dem kan jeg ikke lide. De er lige siden af min kampvogn. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Jeg kan ikke gøre det store dog. Jeg har jo faktisk næsten helt taget byen nu. Mig? Nej, mig. Du har sgu da haft byen stort set hele tiden. Nej, jeg har været inde i byen, jeg har ikke haft. Nu har jeg. Ja. Look for Jerry. Og der mistede jeg min kampvogn. Ej, jeg bliver siddende her. Jeg skal kræfterne ikke til at presse. Nå, vi begynder at få point nu, dreng. Det er nice. Det er en stuk der. Den skal ikke være der. Akten, som du kan se, så har de... De har en Panzer 4 over på den anden side af den der skov. Ja, jeg ser det. Ja, nu har de ikke en Panzer. De har en Panther også. En Panther der. Panther D helt over venstre, men nu er den væk. Men det ligner, at vores fly begynder at gøre en forskel nu. Ja, vi har også begyndt at have en del. Der er nogle 22 derinde, pas på dem. Gang 2. Nogen der har et eller andet, jeg tager den til venstre. Jeg tager den til højre, så. Så lader jeg mig tage nogle af dem. Jeg fik smidt bombe. Jeg tager den der, så. Hvad sker der? Aggressive? Hallo? Nå, han er tilbage. Det var Axel. Var det mig? Ja, det var kun Axel. Lol, ja, men det var fordi Axel, han lagde fuldstændig. Du var helt væk, Axel. Nå, okay. Det er sjovt, for det var så mig, var det aggressive, der forsvandt, men... Jamen, der stod der over problemet, mig. Men det har nok været mig. Det er jeg sgu ked af. Der er faktisk tre her. Jo, så har du ikke stadig nogen at bump med? Var det ikke sådan, det var? Jeg har to. Ja, har du ikke et eller andet til at bump? Jeg har kun én, kan jeg se. Jeg har et bumpfly. Ja, det er lige meget. Bare tage en. Kæft, de har mange en af dem. Det ligner, de er løbet tør for infanteri efterhånden. De bruger kun kampvogn lige nu. Hvilket er sådan lidt skrald, fordi at...
Jeg har ikke så mange kamp, noget så meget anti-T. Anti-tank. Det er kampvogn op ad det, siger. Yeah. Altså, hvor meget, hvad vil I have? I vil sikkert have sådan nogle her. Jeg skal bare have en masse infanteri og recon ud, kan jeg føle. Ui. Kør. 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 Kør det lige ind i min... Kør. Derovre. Kør. Det er sjovt hos mig, der står den ikke, at du, der står ikke, du er med længere, Jules. Den jeg er der, men der, mit navn står der ikke, kan jeg se. Ja, det må Mattel. Jeg tror bare lige, den kvæler sig lidt, den her server. Ja, den har vi. Kan jeg få lidt artillery support i byen? Ja. Jeg mistede den lige igen, kan jeg se. Jeg skal have nogle bedre artillerikanoner, hvis jeg har en masse penge, så jeg har og jeg har kun dem der. Nej, de har kæmpestort flak nu. Ja. Flak 41. Fuck. Jamen, nu må vi se, om det jeg kan... Det skal jeg have gjort dage med ret hurtigt. Jeg fik den ikke, men jeg pindede den. Nice. Jeg har 2x stuk, og, eller 3x stuk, 4x... 6, nej 5 gange stuk. Har ikke noget mod det. Har du ikke noget mod det? Ej, altså, fuck. Det ser da meget, det ser til at gå meget fint. Så må du jo bare lade dem komme ind. Nej, det er ude i den åbne, åbne mark, jeg snakker om. Jeg kommer med alle mine bombeflæge. Det var dejligt. Kom så, kom så. Uff, jeg fik den ene af dem. Der kommer et fly mere nu. Nej, jeg sender også et. Mit er hurtigere end dit. Ja, pis. Det er lige meget. Så længe det kommer frem, jo. Det er sådan en mosquito, det er et virkelig hurtigt fly. Det er dem, der lavede det der bombeangreb på København. Mod Sjælhuset, der gik så galt med den franske skole, der blev ramt. Det var mosquito fly. Vi fik en del af det, det var godt. Vi fik to, begge to. Så har vi bare lige det der problem derovre. Eller de der 22 pund. Eller bum, pack guns. Ja, vi må bare lige slappe af. Den er bare alle en by ind nærmest. Og så ramler den her. Der kommer fjendtlig fly. Det er en stuka. Trækker sig allerede. Det trækker sig allerede. Jeg kan blive nogle flere Tempest. Nå. Nu har jeg alle mine fly. Infanteri. Recon. Nu har jeg 3x anti-tank ind i en skov. Håber det nok. Men det er det sikkert ikke. Jeg kan lade dem kloster. Ja, det er virkelig godt, når de kloster. Nej, det er ikke godt, når de... Det er ikke når vores kloster. Nå, på den måde, ja. Men når fjenden gør det, så kan vi lige bombe dem jo. Lyst til at sende noget mere herover på venstre side, hjælpe med. Begynder jeg også bare at løbe lidt tør. Men det må de også gøre. Vi har en Panther D, der prøver at køre igennem vores linje. Ja, det er mig. Jeg har godt set den. Jeg kommer med et... Jeg har to tanks derovre, jeg ikke har set. Jeg kommer med et fly, der prøver at gøre noget ved det. En Tempest. Jeg fik den. Jeg har en fly. Okay, der kommer fly. Det er den der Stuka igen. Fang den! Jeg flygtede allerede. Jeg kan ikke fange den, der er for meget... Hey. Ui, ui! Skid! Prøv lige se den skov der. Eller række. Og så kig på stukken, mens I kan den, mens den er lige ude. Kan du overhovedet ramme igennem den? Det er jo lige meget. Engine destroyed. Den holder stille.
Kommer med en typhoon nu. Sådan der. Lækkert. Sådan der. Får din bag. Jeg har en mosquito klar. Hvor har vi meget infanteri henne? Så har jeg anti-infantry killer. Jeg har også en mosquito. Hej. Jeg prøver at nakke noget af deres anti-air. Det kan man ikke rigtig angribe med infanteri, og det er det eneste, jeg rigtig har tilbage. Nej. Ej. Jeg har glemt alt om kampvogn, så det er nok derfor, jeg har tabt lidt herovre. Jeg har slet ikke brugt kampvogn. Jeg har meget dårlige kampvogne. Hvor der kommer Stuka? Jeg tør ikke. Den trækker sig ikke. Jeg tør ikke. Der er for mig anti-tank. Den trækker sig. Altså. Jeg fortsætter. Men... Gør det. Jeg kan ikke bruge den der flak der. Jeg prøver at nakke nu. Jeg bomber det her i midten ret meget her. Hov. Videre til, der kommer fly. Der kommer fly. Jeg har intet. Jeg sætter fly på. Det er også smart, hvis vi ikke alle sammen sender vores fly samtidig. Åh, nu er det vigtigt, at vi får den nakket. Så den ikke nakker min bombefly. Det gør den ikke, heldigvis. Jeg fik den. Så kan være, vi lige skal sige, hvem det er, der rykker på den, sådan så at vi... Axel virker dit artilleri stadig. Ja. Og så lige der. Der er sådan en hel del. Også derovre er der også lidt. De har bare meget lav rækkevidde, men jeg kan købe mere af det, hvis det skal være. Kan vi holde den der pint, når? Port artillery. Nej, det kan vi ikke, Victor. Jeg har mistet min anti-tank deroppe, altså. Jeg har ikke råd til noget lige nu. Kommer at finde det fly. Er der nogen, der kan sende noget på det? Forhåbentlig. Ja, skal jeg? Jeg kan i hvert fald ikke, for jeg tog det andet ned der. Vi ikke til sender, kan jeg se. Har det. Ja, vi flyver også lige ind i det. Det er godt, hvis vi kan få lortet skudt ned. Ved du hvad jeg gør? Jeg har en masse anti-air, jeg kan sende ind. Det sender jeg ind og stiller forskellige strategiske steder. Så du, Victor. Jeg fik det. Jeg ved ikke, hvad du snakker. Det var min lille kampvogns. Det er jo falsk, det ved du da godt, ikke? Det er jo falsk. Ej, jeg mistede en kampvogn. Det var ikke så rart. Ej. Look for Jerry. Ja. Ej, jo. Den 22 danske. Jeg har stadig tanks op, men jeg kan rykke. Der kommer fjendtligt fly. Jeg har ikke noget. Jeg kan sende på det. Jeg sender på den. Jeg har 2 på den. 3 på den faktisk. Jeg fik endda deres... nej. Jeg fik den. Der kommer faktisk et mere. Har du den, eller skal jeg tage den? Jeg er på stadig i luften, så jeg prøver at se, om jeg kan nå den. Det kan jeg nok godt. Oh. Pas på, de har, hvad hedder det, AT-8 et eller andet sted formentlig. Men jeg gameplayer, prøver at se, om jeg kan nakke den der. Sådan der, så trækker jeg mig sgu. I der pakket 22 der, de er skadet hårdt. Jeg tror også, det er meningen med dem. Jamen, jeg kan ikke lide det. Victor, presser du videre op med din kampvogn over mig? Ja. Hvor vil du have dem hen? Ej, videre op til at supporte med din infanteri. Hold op. Kom, find lige fly. Og jeg lige trækker min fly tilbage. Har du jo? Jeg rykker. Jeg sætter mere anti-air ind. Jeg har faktisk ikke noget anti-air over mig, det er jeg kommet til at tage. I så heller ikke brugt noget over. Ui, jeg kan rykke frem nu. Jeg kan næsten trække op igennem hele venstre side nu. Så er der anden mand. Vi tager special task force her. Jeg bomber så meget jeg kan herovre. Jeg har skaffet
et monterhold i køretøj. Roger. Nice. Jeg vil gerne have den derovre egentlig, så den der. Kommer fjendtlig fly. Skynder mig. Jeg har fly inde. Godt. Det er godt. Jeg tror, den prøver jo at gøre det af med nogle af vores vores ground units, så gør pænt ud på den, det der. Alle, hvad hedder det, de der Shermans der, de har jo også 50 cal til at skyde fly ned med. Så ja. Så de er pænt, de giver i hvert fald noget skud. Ej, min tank. I er godt udrustet. Jeg har i hvert fald 4 mosquitoes og 2 typhoons med bomber, og så har jeg 4 typhoons med missiler. Hvis I ikke ved det, drenge, så er den der skov der spækket med 22. Altså pakke 43, ikke? Ja, har det. Ja, derfor er jeg ved at bombe. Og jeg har også lige smidt bomber ned på langs med træerne. Nej, men jeg ved ikke... Se. Nej, du skal jo ikke trække op din... Jeg giver det også lige en omgang, hvis det... Det er jo alle sammen på, ikke så? Hvad var der fly endda? Der er fly ude højre skal side. Skal vi se overaksen? Ja, det kan vi godt. Jeg skal lige have styr på et fly her. Jeg mister. Kom så, kom så. Skud heldigvis deres fly ned. Axel, skal vi prøve at se, om I kan få styr på midten? Roger, jeg tror bare, hvis vi presser højre side, så... Rammer jeg noget der? Eller trækker det så bare? Jeg kan købe noget infanteri ind. Og prøve at gøre det med den der AT-8. Den får lige dobbelt omgang her. Jeg tror ikke, du får den, men jeg har også lige sendt lidt på den. Den der flak 41, ikke? Ja. Vi kan presse på den nu. Jeg presser frem med mit infanteri. Den er godt pinnet, og jeg har også tænkt, der skyder på den. Ja. Øh! Jeg har mere infanteri på vej op nu. Så maser vi bare igennem. Victor, kan du hjælpe med den kampvogn der? Og har to kampvogne herovre. Jeg ved godt, de ikke kan pinde, men man kan skade dem nok, har jeg fundet af, til de går i stykker. Jamen, jeg kører den her nu. Og den er ret medtaget, den der. Der var lige den der panter herovre, som er lidt irriterende. Og jeg har ikke nogen fly lige nu, der kan gøre noget. Det var fedt, at den kunne ramme de der kampvogne. Genialt. Jeg har i hvert fald byen herovre. Det er kun midten, vi ikke har styr på. Jeg tror, at hvis de kører frem med det, forlænger de kun har kampvogn tilbage. Jeg tror, de smed alt deres infanteri væk i de første par bølger. Så det virker, som om de næsten ikke har noget infanteri tilbage. Jeg har det bare også helt fint med. Se, jeg har en typhoon. Hold da ret, Axel. Det er lidt, som om de kun er de dyre... kanoner tilbage. Ja, jeg tror, vi har skadet dem sindssygt. Jeg fandt Pentagen. Med den der tank, du snakker om. Ja, jeg sagde jo, hvis bare man blev ved med at skyde længe nok, så... for helvede, jeg bliver sgu da en ny panter. Og jeg kan se, du rykker ind på den, Axel. Jeg rykker ind på den. Der kommer fly. Jeg har intet af anti-air derinde i midten. Jeg kommer og hjælper med 3 fly. Og vi har sendt flere fly på nu. Det var dumt. Ja, det er lige meget. Der er bare helt luftfundet der kigge på det. Ja, ja. Jeg holder mine i luften lidt. Jeg havde fly inde i forvejen. Der kommer et fly mere. Jo. Gå efter den her. Og der kommer faktisk fly bag os. Tag det fly bag os, så tager jeg det her over. Det kan umuligt klare... Ej, nej. Så mange fly det her. Pak 22 herover. Jeg fik mit her. Jamen, jeg er på den, Victor. Og begge pak 22. Nej, kun den ene. Du skal ikke skyde efter den der artilleri. Der var jeg... Der havde jeg et sikkert kill, jo. Jeg bliver skudt af fly. Jamen, jeg er lige bag dig. Jeg kan godt se, der er stadig fly her.
Skal jeg fjerne den der? Når du får, når vi engang får med ind. Come on. Jeg fik den ene AT-8. Den helt ude venstre. Så nu venstre er nærmest fri, faktisk. Jeg har den. Jeg har ingen. Ej! Prøv at zoome ud og så kigge, hvor mange units de har derovre i forhold til mig. Ingen. Du har også haft en MG i de der game. Det har jeg da ikke. Jeg spiller det? Defensive. Ja, det gør vi også. Ja, jeg blev bumpet ud af byen. Axel Vini, om vi har haft en svær side, ikke? Ej, jeg tror, at det aggressive blev, og mig blev også presset derovre, men det var helt klart herovre, det gik helt, helt agurk. Hvor kan jeg sætte det? Ja, det var her, den var, ikke? Det må den have været. Bomberne der i hvert fald. Lige nu prøver jeg bare at ramme alt, hvad jeg kan ramme her. Med bombeflyen, og jeg har dem klar. De skal helst ikke stå for længe og vente. De har en ny AT-8 ude venstre. Ja, den der. Jeg sender en fighter ind på den, så hvis du sender bombefly, så pinder jeg. Jeg har ingen bombefly. Men det har jeg lige om lidt. Nu har jeg et. Er du klar? Ja, du har allerede gjort det. Ja, de har to herovre. Der er også det, Axel, bare lige så du er opmærksom. Er det også en AT-8? Ja, det er jeg ret sikker på, at den skyder med samme hastighed nemlig. Okay, Ej, nu bliver bomben. Det der, de skal væk, de skal væk, de skal væk, de skal væk, de skal væk. Hvis jeg bare kan få bomberne, jeg har bomberne ude, så den der burde ryge. Men der de gik helt i panik. Jeg har sendt ind på den anden. Åh, de gik helt i panik, de fløj godt nok rained up til alle mulige sider. Men jeg tænker, vi får 2 point lige nu, og vi vinder lige så snart tiden er gået. Ja, om 7 minutter vinder vi. Og jeg har lige sendt ekstra kampvogne. 5 stykker. Sir, yes sir. Vi har også et problem med en panter herovre. Vi kan ikke rigtig gøre noget ved den. Jeg prøver at komme jeg kommer på med fly. Axel, lige alt dit infanteri. Det står bare... Ja, det står og hygger sig. Har du sådan noget problem med det? I en stor klump. Jeg har ikke nogen fighters. Det har jeg. Jeg har. Men de dør alle andet her der. Eller den dør ikke engang. Får du tilbage. Og var jeg sådan lige blevet skudt ned der til sidst. Træk jer. Ej. Jeg har også bare to pakke stående. Jeg kan fly. Jeg har ikke noget, jeg kan sætte på. Jeg har lige trukket nit tilbage. Jeg har en fighter på vej. Jeg bruger mit bombefighter, den er dual purpose. Og den faller back på grund af de der, hvad hedder det, AT-8. Artillery at your orders. Adjusting on target. Alle mine fighters er klar igen. Hvad er jeg egentlig en... Den er de også klar. Jeg lader infanterien her. Nine Tetrak. Kom vel med den her der, okay. Får en fly. Jeg skal den. Jeg rykker på. Jeg sætter. Jeg har sendt. Jeg trækker nej, mig bare. Nej, den skal ikke dø. Den skal ikke dø. Jeg kunne godt bruge mig. Okay, vi er nok. Kom så. En led. I kan ikke nå den anden. I får flak i siden nu. Ja. Kom så. Nå. De trækker sig. Okay, nu går jeg på de der flaks der. Jeg sender en kanon ind. Det er bare nu, vi går all out på dem, eller hvad? Ja, alt på dem, mand. Jeg er ved at trække... Jeg har lavet en tank her ind i midten. Okay, jeg har fire fly på vej. Okay. Ej.
Jeg tror, at vi slipper igennem med noget af det i hvert fald. Jeg tror ikke, vi får dem. Jeg tror ikke, vi får en af dem. Vi får ikke en af dem. Det er nemlig sindssygt, det der. Hvor er det dumt. Nu kan jeg lige få dem begge to, eller hvad? Ja, det er sådan et, der bummer flere bummer. Dog ikke, dog ikke, dog ikke. Vi fik ingen af dem. Nå, men de er da pint nu. Lad os sende noget mere ind på dem her. Jeg har bare mit fighters på dem. Nu troede vi fik dem, Max, hva'? Ja, det var jeg altså ret sikker på. Du har altså bare hele vores luft på dem. Får jeg dem nu? Får jeg dem nu? Jeg fik nu, den ene er død, den ene er død. Der kommer fjendtlig fly. Ja, de tager mine scouts, det kan jeg ikke lide. Jeg har efter dem. Ja, jeg skal godt stoppe. Ja. Det er Axel igen. Det er mig igen. Sorry, jeg ved ikke lige... Sådan der, du jeg ved ikke, om mit netkabel er blevet... Du må skaffe noget bedre... Jeg har ret godt internet. Det er sgu ikke det, der er problemet. Åh, oh, fuck. Fighter! Jeg er på den. Og jeg har ellers også bare masser af fly inden lige nu. Vent vi der? Nå, jeg ved ikke, hvad der sker. Sorry. Hvis du siger, du har godt internet. Jamen, jeg har ret godt internet. Jeg ved ikke, jeg tror... Jamen, du falder lidt ud, Axel. Ja, men jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Det kan ikke helt høre, hvad du siger. Den gider ikke, som jeg gider, åbenbart. Da vi har fået pakken. Inden om 3 minutter. Vi er 66% i mappet. Et eller andet siger mig, de ikke har noget i midten. Jeg tror, du har ret. Jeg er på vej. Aggressive rykker frem. Jeg køber bare alt, jeg kan købe nu. Og laver et kæmpe latterly plus. Det bliver bare stående. Jeg gider ikke push. Jeg har lige sådan en sjov ting, jeg skal prøve her. Jeg har prøvet at se. Ved at den ene by der kommer ud med min konvoj, der vil noget. Så er der også et fjendtligt fly. Jeg har ikke noget. Jo, jeg har et fly, jeg kan sende på. Den tager min scouts, dreng. Den tager min scouts. Hey, hvem er det, der har ting der? Fordi, ups, jeg kom til noget. Ting hvor? Du, det er bare aggressive, der bomber din baglinje herover. Hvorfor bomber du mig? Vi skal se, om det virker. Og så er det lige der. Det virkede åbenbart. Okay, den døde den der. Det er ikke alle mine fly, de her reloader. Vi vinder lige en lidt. Ja. That is pretty nice. Kør bare ind i en anden, de her. Der. Hvad er det der sidste unit, der er derovre hos Aggressive? Hvad sker der? Ej, de har i begge side. Du kan også se på den måde, det holder sig. De har sikkert også noget i den by der. Og formentlig også der, fordi linjen trækker sig ikke så meget over. Og de har nok også noget i skovene der. Man kan sådan se det på, hvordan stregerne bevæger sig. Sådan nu. Jeg bubbede lige mega meget. Dem, der var helt ude til højre. I tog derovre? Ja, det der er helt ude til højre. Ja. Det er jo gone. Sweet gun.
Jamen, så tager jeg det deroppe, og Chris, han er ved at løbe tør for ammunition. Jeg tror bare, jeg tager et lille... Det er meget... Pres! Mange... Nå, pres. Sådan, det var da smart. Så kører de lige op for at hjælpe mig her. Så kan man lige få ammunition imens. Kan du stjæle deres ammunition, så tror jeg. Ja. Pas på det, drenge. Ui, jeg... du døde. Næsten i hvert fald. Det så ret sindssygt ud. Vi vil lige se, om han nåede at blive lige for det der sidste kill der. Det gør de ikke. Jeg fik det sidste kill, dreng. Prøv at se mine losses. Ja, skal vi lige se. Losses. Du er den med færrest. Jeg er den med flest. Du havde det også hårdt over i den by der. Mine fly, det er dem, der... De der fly der, de var bare det, der gjorde det. Men jeg er også den med flest kills. Ja, nå ja, det har slet ikke kigget. Ja, jeg har nogle fly, der har... Vi fik det første... hvad havde det? Første kill? Ja, det var mig. Og du fik også det sidste? Ja, ja. Game. Jeg var den mest værdifulde spiller, jo. Eller noget. Jeg skal hvad se, hvad jeg... Men jeg har tænkt, en... Meget... Kills. Jeg har en scout vehicle med 1, 2, 3, 4, 5, 6 dræbte infanterister. Det er godt nok meget godt gået. Mark 40, der har 11 kills. Og et maskingevær, der har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kills. Min Tempest fik nok en del fly her, det er meget nice. Jeg har en bazooka-gut, han har fået 8. Det er det hedder man godt gået. Jeg har ingen idé om, hvor han har stået henne, men han har stået et eller andet godt sted. Jeg vidste, jeg havde to, men den ene blev væk fra mig, så det må være ham, der er skudt.